gamle elever, forældre og nuværende og tidligere ansatte på KG hvert år ved translokationen 4 legater på 4.000 kroner til 4 dimittenter. Ved indstillingen og udvælgelsen af legatmodtagerne tages der særligt hensyn til dimittentens faglige indsats, deres aktive deltagelse i skolens liv og deres positive bidrag til de øvrige elevers trivsel. Og legaterne gives dermed til dimittenter, der i deres tid på gymnasiet har ydet en ekstraordinær indsats på og for skolen fagligt og eller socialt. Det første legat er faktisk allerede blevet uddelt i forbindelse med dette års IB Reception og er gået til Maria Bobo fra Third Eye. Maria er her desværre ikke i dag, så skal vi ikke alligevel, til trods for at hun ikke er her, give hende et kæmpe stort tak. Ja. Det andet legat går til Nadja Staneksej fra 3.B. Nadja, vil du komme herop? I indstillingerne lyder blandt andet følgende om Nadja. Nadja er en elev med ben i næsen. Hun er meget imødekommende, kan snakke med alle i sin klasse, er god til at bygge bro mellem drengene og pigerne i klassen, og var den, der fik arrangeret, at 3.B sov på skolen. Hun møder altid velforberedt og smilende op til undervisningen, er fagligt dygtig, god til at være kritisk tænkende og har et fagligt overskud, som hun gerne deler ud af. Derudover har hun i sine år på KG altid sagt ja til at hjælpe til åbent hus, forældreaftener og uddannelsesmesser. Nadja er med andre ord bare et helt utroligt fint menneske og en skøn elev, som man bare ønsker alt det bedste. Kære Nadja, tillykke med det meget velfortjente legat. Ja. Det tredje legat går til Christoffer Korshøj Elers fra 2R. Christoffer, du vil også komme herop. Du er næsten lige så høj som mig, bare jeg står her. Yes. I indstillingerne lyder blandt andet følgende om Christoffer. Christoffer er en utrolig venlig og imødekommende elev med en fantastisk indstilling til undervisningen. Og det at være en del af et fællesskab. Han er meget engageret i skolen og i verden uden for gymnasiet. På skolen har han således været brugt som ambassadør for vores brobygningselever, været næstformand i elevrådet og siddet i skolens bestyrelse, hvor han blandt andet har været med til at udvikle skolens vision 2030. Christoffer har været vidt omkring i sit ungdomsuddannelsesforløb, men på KG fandt han sin helt rette hylde. Tillykke med det, og tak for alle dine bidrag, og held og lykke med alt, hvad der nu venter. Og nu regner jeg med, at jeg kan have kagen for mig selv til bestyrelsesmøderne. Ja. Det sidste legat går i år til Andrea Winter Andersen fra 3A. Andrea, vil du også komme herop? I indstillingerne lyder blandt andet følgende om Andrea. Andrea er en positiv, imødekommende og pligtopfyldende elev, der engagerer sig i kammeraterne og i skolen. I sin tid på KG har hun været næstformand for skolens festudvalg Svada, hvor hun struktureret og pligtopfyldende har arrangeret gymnasiefester for sine kammerater. Hun har haft styr på det praktiske og taget ansvar, også når opgaverne ikke var så sjove eller sågar indebar potentielle konflikter. Derudover har hun været en af skolens 3 morgensamlingsværter, hvor hun med initiativ og gode idéer både har planlagt indholdet af morgensamlingerne og stået for afviklingen af dem. Ved kåringen af årets maj-dronning af Baron kontaktede Andrea således på eget initiativ Kongehuset
i håbet om at få kong Frederik til at stå for kåringen. Kongen havde desværre ikke tid, men Andrea arbejdede ufortrødent videre, og det lykkedes hende i stedet at få Koldings borgmester til at komme og stå for kåringen. Ved siden af sine mange bidrag til skolen har Andrea arbejdet dedikeret med det faglige, og flere gange har hun således også prioriteret matematiktimerne over forberedelsesmøderne til morgensamlingen til min store fortrydelse. Endelig overraskede Andrea sin familie ved uannonceret at skulle synge et musikalsk indslag ved DOT 483. Andrea tager ansvar og initiativ og vil meget. Kæmpestort tillykke med det, Andrea. Det er med stolthed, at jeg kan uddele årets sidste legat til dig. Ja, vi fortsætter nu med endnu et